er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, hej og velkommen til Smil TV. Vi er gæster i studiet af Dead Machine. Og kan du lige fortælle mig, hvad du hedder? Jeg hedder Morten, og jeg spiller bas i Death Machine. Hvad er Death Machine for noget? Jamen, der er mange, der tror, det er metalband, men det er det overhovedet ikke. Det er faktisk noget ret stille lo-fi folk med... Ja, så det, ja, det signalerer noget helt andet end det er. Okay. Hvor kommer navnet fra? Jamen, det er Jesper Mogensen, som synger, som kom op med den her skøre idé, at det skulle hedde Death Machine. Jeg tror, det primært handler om, at han gerne ville tage brøden lidt af sådan, de her stille kærlighedssange, og så skulle der noget vildskab ind i det. Så i stedet for at hedde noget kærlighedsagtigt, så skulle det hedde noget lidt vildere, så derfor kom Death Machine frem. Og så tror jeg, synes det var ret sjovt, faktisk. Så... Er det sådan noget, hvad det hedder, pop-rock-agtigt? Ja, det har sådan rødder i sådan en amerikansk folk-tradition. Og så har vi blandet sådan nogle 80'er elementer ind. Det studie, vi arbejder i, der har vi sådan en masse gamle synthesizer fra 80'erne. Og så er det sådan meget nærliggende at arbejde med det og proppe det ind i musikken. Så ja. Yeah. Så det er jo sådan lidt 80'er, 70'er og... Yeah. Blandet. Ja, det kan man godt sige. Det er lidt sådan en rodebutik måske. Ja, det er lidt blandet forskellige genrer. Og så lyder det måske også lidt sjovt, agtigt. Ja, altså vi anderledes kan man sige. Ja, altså det vi prøver sådan at have fokus på den gode melodi og så lave nogle arrangementer der klæder det bedst muligt. Det skal være på den gode melodis præmisser og ikke omvendt. Så ja. Men når startede med det der projekt der? Jamen det var Jesper Mogensen, som startede som soloprojekt, hvor han sad derhjemme og var ret ulykkelig over nogle episoder, han havde været ude for i sit liv. Og så gik han i gang med at skrive en masse sange, og så begyndte han at sidde og optage det hjemme i sit køkken, og sidde og banke på vaskemaskiner og så videre, og samle det ind, og så blev det faktisk til en 10 sange, som han så udgav. Og så mødtes jeg og en, der hedder Svend, der spiller trommer. Vi mødtes, jeg mener det var i 2015, jeg kan ikke lige huske årstallet, ikke præcis. Eller var det 14, det kan jeg ikke huske. Men vi begyndte at spille sammen efter en P6 Beat-koncert, hvor vi ligesom har været band, et band til hans projekt for en aften, og så gik der et stykke tid, før vi mødtes igen, og så snakkede vi, om vi skulle begynde at spille sådan ægte sammen. og så begyndte vi at gøre det, og synes, det var vildt fedt. Det har vi så gjort lige siden. P6 Beat, det er jo Danmarks Radios radioprogram, ikke? Jo, det er P6 Beat, ja. Hvordan kan være i et land derinde? Jamen, der er en, der hedder Kasper Bak, som fik øje på Jespers projekt som udgangspunkt, og synes, det kunne et eller andet, tænker jeg. Så han valgte at spille det, og så, ja, derfra. Spiller I så nogle koncerter her i Aarhus og omegn? Ja, altså, vi skal spille en koncert på Radar i morgen, som vi glæder os rigtig meget til. Vi spillede der for et års tid siden. Halvandet år siden, og det er et vildt, vildt fedt sted at spille, så det glæder vi os rigtig meget til. Det er egentlig meget sjovt, for vi har lige haft besøg af dem der dør nummer 13. De skulle spille på Atlas, ja. Og I skal spille på Radar. Ja, de skulle spille i aften, ikke? Ja, jo, de skal spille i aften. Og vi spiller i morgen, ja. Så man kan se dem i aften, og så kan man se også i morgen, hvis man er interesseret. Det passer godt. Men hvor holder I til i Danmark? Vi er fra København. Og Jesper Forsangeren, han er så flyttet til Ringsted. Så der er en fra Ringsted, og resten af banden er fra København. Ja, nu vil jeg lige spørge dig om, er der nogen nye CD'er på bedring? Ja, altså vi udgiver desværre ikke CD, men eller måske gør vi, det må vi lige snakke med vores pladeselskab om. Men vi har lige udgivet en ny plade, som kom her den 5. november, som hedder Orbit, som vi har glædet os rigtig meget til. Vi har arbejdet med den i halvandet år, og den er simpelthen på gaden nu, så man kan gå og lytte på. Det lyder fedt. Ja, men hvad laver du ellers i,
i din fritid, udover at du spiller musik? Jamen, så er jeg familiefar, og prøver at værne om det. Og så har jeg også et job siden af, for at få tingene til at løbe rundt. Når man nu er sådan semi-musiker, semi-familiefar og semi-underviser i musik, så kan man ligesom få tingene til at flaske sig. Så det fungerer meget godt på den måde. Det lyder meget hyggeligt. Her til sidst, så vil jeg sige tusind tak, for du kom. Tak, fordi du måtte komme. Og så må jeg håbe, at det går godt på radar. Ja, det håber vi også, det gør. Vi glæder os til at se så mange som muligt. For øvrigt, hvor kan man finde jer, hvis man skulle høre jeres musik? Spotify og YouTube og Facebook osv. Det lyder godt. Ja. Vi siger tak, og på gensyn forhåbentlig. Ja, tak. Den gang. Hej. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.